er en lille zombie-sjæler. Til sidst begår manden selvmord. Han gør det, fordi kvinden forlader ham, og hvad der er meget værre, hun tager livet med. Sang, mine damer og herrer, om verdens bedste maskine. Giv den en hånd, kommer der over 64!
yelling right in me. I am the other side of the yelling. Internetafhængighed og ensomhed. Den her hedder Ghost in the Machine.
Thank you. Thank you.
skal have Tess Friis. Your blood.